Ganske få danskere kan bryste sig med titlen frømand. Optagelseskravene til frømandskorpset er benhårde. Ideen i det er at lave nogle af de bedste specielle operationsstyrkesoldater, der findes. Søværnets specialoperationsstyrke blev oprettet i 1957, og siden da er kun 311 danskere sluppet igennem nåleøjet og har gennemført uddannelsen på basen i Kongsøre. 90% er det af psyken, og 10% er det fysisk. Igennem et helt år har DR fået lov til at følge en række elever i deres kamp for at klare sig igennem den ekstremt krævende uddannelse. Det hårdeste, jeg nogensinde har prøvet. Der skal gøre dem til nogle af Danmarks bedst trænede soldater. Kom op! Kom nu afsted! Det handler om én eneste ting, og det er vilje. Og til frømænd, som bliver indsat i specialoperationer over hele verden. Vi har været i situationer, hvor det har været tæt på. Men lige bag mig, der sidder der 8-10 kollegaer, og jeg ved fandme, at kommer man galt afsted, så dækker de en røv. Missionerne foregår ofte fra søsiden, med det formål at bekæmpe terror eller pirater, indhente informationer om fjenden, eller for at hjælpe politiets aktionsstyrke på krævende og farlige opgaver i Danmark. Man er jo altid forberedt på det værste tænkelige. DR har også fået adgang til at følge livet som frømand bag porten i Kongsøre. Generelt så ved man ikke, hvad det er, vi laver. Et liv, der handler om et broderskab. Man er super afhængig af hinanden. En familie, der er svær at komme med i, og nem at falde fra. Men de få, der har viljen til at klare sig igennem, vil for altid være frøer. Hvert år søger unge mænd fra hele Danmark ind til frømandskorpset. I år har 169 ansøgt, hvoraf 70 er blevet udvalgt til at deltage i den 5 døgn lange optagelsesprøve. Her skal de vise, om de har den fysiske form og den viljestyrke, der skal til for at gennemføre prøven, og i første omgang blive udvalgt til elevskolen. Og nu af, så vil det være frømandskorpset, der leder dem gennem de næste par dage. For aspiranterne er en lang periode op til testen gået med intens løbe- og styrketræning for at kunne klare sig igennem prøvens mange fysiske udfordringer. Det er således, at de kan melde fra præcis, hvornår de ønsker det. De træder bare til side, kontakter en instruktør, og så vil han sørge for deres videre afgang. Skulle de blive taget fra, så vil vi ikke høre nogen udråb af den ene og den anden, ævelse eller noget. Så rejser man sig op, så stiller man sig over i det grønne felt, som der er bag i den, med ryggen herud mod og kigger ind i væggen. Ja, afprøv udgangsstilling. Der optages årligt op til 20 elever på uddannelsen. Og efter den 9 måneder lange elevuddannelse, vil kun 6-7 elever stå tilbage og dermed blive frømænd. Det helt usædvanlige ved frømandskorpset er, at alle, uanset baggrund, kan søge ind. Ingen militær erfaring er nødvendig. Jeg er 26 år gammel, har taget en tømmeruddannelse og været tømmer i nogle år. Jeg har aldrig nogensinde selv været på nogen større eventyr eller noget. Gjort noget lutters alene. Det har altid været almindelig charterferie, hygge. Jeg vil sige, at det kræver primært, det er viljen. Altså, hvis man har viljen, så kan man komme hele vejen, uanset fysisk stamina. Hvordan er man bygget? Hvor hurtigt løber man? Hvor stærk er man? Hvordan ser man ud? Det betyder ikke noget. Det er viljen. Undervejs i optagelsesforløbet er en række stopprøver, og hvis aspiranten fejler til bare en af dem, er konsekvensen, at de øjeblikkeligt forlader optagelsesprøven. Stop! Deltagerne får meget få pauser, og de presses hele tiden fysisk for at teste deres mentale og fysiske styrke og deres evne til at holde hovedet koldt. Færdiguddannede frømænd følger dem i alle de 5 dage, prøven varer. Jeg ved ikke, om de forstår det allerede nu. Så nu spørger jeg igen. Når jeg siger max-test, løber man så max hele vejen igennem? Eller ej?
Det er sidste gang overhovedet. Så længe de er inde under Frømandskorpsets afprøvning eller elevtid, at jeg nogensinde ser dem igen spare dem. Er det forstået? Nå, men jeg tror sgu egentlig, jeg havde forberedt mig godt i forhold til, hvad jeg selv tænkte. Men jeg havde sgu ikke noget sammenligningsgrundlag. Man kunne læse i de brochurer, at der er de her kendte krav, man skal opfylde. Men alt det, der lå imellem. Altså sådan en ting som, hvor meget har man i rygsækken? Hvad er det for noget tøj, man har på? Hvordan taler de til en? Og så løber de jo nærmest de her marcher, føler man jo på daværende tidspunkt, ikke? Ryggen var pisstung, og militære støvler og uldsokker, ikke? Og så springer der bare vablet ud af fødderne, ikke? Aspiranterne har nu været i gang i 7 timer. 70 startede, 18 er faldet fra, 52 er tilbage. Forud venter en 15 km lang march med 20 kilo oppakning i rask tempo. Som uddannet frømand og ansat i Frømandskorpset, skal man altid være skarp og klar til at kunne udføre mange forskellige slags opklarings- og kampopgaver til lands og til vands i både ind- og udland. Derfor træner alle Frømandskorpsets patruljer jævnligt deres færdigheder og de forskellige scenarier, der kan opstå på en skarp mission. Patruljerne består af 8-9 mand med en blanding af nylig uddannede og garvede frømænd. På Bornholm gør de to patruljer, Alfa og Bravo, klar til 3 dages træning. Jeg kommer fra en forstad til København, der voksede jeg op. Så indtil jeg så forlod mit barndomshjem og gik i forsvaret. Når jeg husker længere tilbage, så havde min mormor, hende var jeg hjemme hos ret ofte i Stagelse, havde sådan en kæmpe maleri af skibsforlis. Og man kan se det her skib, hvor masten er knækket, og søfolkene, de er nogle er på skibet, nogle er på vej ind over brændingen. Og brændingen, det er sådan en ret kraftig brænding med sådan nogle bølger, der er med, sådan, der står sådan meget sådan aggressivt ind over kysten. Og der er under bølgen er det sort hul. Der er sådan en sort, fuldstændig sort. Så man kan, og jeg, når jeg tænker tilbage, så jeg kigger ind i sort der. Hvad findes der derinde? Og jeg tror, det er derfor, at koblingen der med at søge ind i det sorte, det er ukendte. Enten så bliver man forskrækket af den og aldrig vil nærme sig, eller så har man lige nysgerrighed nok til at se, hvad det er for noget. Når vi træner, så gør vi det selvfølgelig så tæt på virkeligheden som muligt. Og det er jo for, at vi er så godt rustet, når vi nu står i sådan en situation, og vi skal risikere vores egen liv og lemmer derude. Så skal man have noget at falde tilbage på, og derfor så gør vi også vores træning så virkelighedstro som muligt. Øvelsens formål er at komme fra vandet ind over land, blive udsat for et baghold og slippe væk igen. Øvelsen foregår med skarp ammunition. Hvis vi ikke tog på øvelser, så havde vi jo ikke noget grundlag for at blive udsendt på. Altså, vi er jo nødt til at træne vores procedurer. Det er jo vores arbejdsdag at træne det, fordi det har vi jo ikke. Hvis vi skal udsendes, så skal vi kunne det. Lang aften og nat med vandring igennem en skov i det nordvestlige Sjælland er slut. Der startede 70, 28 er faldet fra, 42 er tilbage. Nu er aspiranterne i gang med 15 km løb i højt tempo. Jeg hedder Adam, og jeg er opvokset i Farum i Nordsjælland. Jeg har aldrig rigtig fundet noget, som jeg følte var et sted, jeg passede ind jobmæssigt. Jeg har prøvet en masse forskelligt, men jeg har altid søgt højere. Jeg har altid været blevet træt af, at det var lidt kedeligt, og jeg har ikke følt, at jeg er blevet udfordret nok.
Og jeg har altid haft en lille drøm om at komme ind og blive elitesoldat. Endnu 3 elever falder fra under løbet. Her der handler det mere om mig om at få en slags familie, fordi jeg har ikke så meget af det i Danmark. At få en slags familie bygget sammen. Jeg kan godt lide det her sammenhold og have nogen, jeg kan stå bag i, ikke? Og som også står bag mig, og som jeg vil gøre meget for. Ikke? Jeg kunne mærke allerede fra start af, så har jeg lidt væskeansamling i højre knæ. Men udover det gik det fint nu. Jeg har givet slip på alt andet, og jeg har stort set ikke andet, så jeg har ikke en anden mulighed, synes jeg. Jeg har ikke anden vej. Jeg har droppet alt andet, jo. Så der er kun én vej, og det er at holde ud, og så må jeg tage det, som det kommer. Jeg er super skuffet, altså det må jeg sige. Det er som at læse en åben bog, når det er, man ser på folks løbemønstre derude, og ser, om de sidder og går og sparer sig selv. Det skal væsentligt forbedres, hvis de skal have dem håb om nogensinde bare at komme igennem den her uge. For slet ikke at snakke om elevtiden. For der kigger vi på det hvert minut, hver time, hver dag, 8 måneder i streg. Og lur mig, der står jeg ikke med den her opsang. Der er bare en konsekvens. Det næste, der skal ske nu, det er, at de skal ud for en lille selvtillidsprøve. En prik- og stikprøve. Hvis ikke I stikker jer, så er det lige med afgang. Sprøj den ud. Tag saltvandet. Trækker 2 ml ud. Sørg for, at der ikke er noget luft i. Stikker i vinkelret på der, hvor de har sprittet af. Lidt længere ned. Ja. Træk tilbage. Kommer der blod med? Nej. Godt. Initiere. Godt. Ud med den. Og ned i containeren. Står de klar? Samme sted som i går. Nogen ønsker at melde fra? Nej. Ja. 33, de kommer i år. Bare træk i år. Aspiranterne har nu været i gang i mere end 30 timer, og der er stort frafald. Kun 26 af de 70 startende er tilbage. 44 er faldet fra. Næste udfordring er en 15 km march med fuld oppakning. Efter der er gået et døgns tid, så begyndte jeg at kunne mærke sådan lidt skavanker i ben, med det begyndte at strække ned igennem det ene ben, og det var samme ben i løbet af hele ugen, ikke? Men og der begynder man allerede at danne sådan nogle tanker om, at det er noget lort allerede nu. Man begynder at kunne mærke, at der er måske en forstrækning eller et eller andet. Men altså, man fortsætter og tænker sig videre, og så går det lidt væk nogle gange, og så siger, det er jo et spil, man kører inde i hovedet på sig selv. Så Det må være viljestyrke. Vi står og snakker med nogle forskellige og siger, at det kører det her. Det kører. Vi klarer det. Det skal nok gå. Og folk giver os ret i det, og bagefter så falder folk bare fra på ret række. Ikke? Altså, det var lidt chokerende, at folk kan stå det ene minut og sige, jeg har det fint. Ja, okay. Og så 2 minutter efter, så har han været inde og sige, at jeg melder fra.
Når du lægger rygsækken, så lad være at smide den midt i vand, ikke? Så er du for lagt den ordentligt. Træk op til bilen og få noget at spise. Så kigge på fødderne. Højre fod fint. Venstre fod er lort til. Det er da også bare de bedste lygter, vi har fået. Den første tid, så føles det, som om det brænder. Som om det stikker ned i. Som om du hele tiden får et eller andet stik. Ubehageligt stik. Så kunne jeg mærke, at der var et eller andet, der skete, der sprang et eller andet. Så det hjalp lige, ikke? Men ja, det var sgu ikke ubehageligt. Når man begynder at miste huden på de der vabler der, så er det ikke særlig rart. I starten kan man også lige bruge noget af det der smerte, ikke? Fordi så tænker jeg, det giver lige lidt drive, ikke? Men når det er så lang tid, man skal gå og gå, så bliver det også lidt... Okay. Må vi se, om det hjælper mig? Jeg var med i Task Force tilbage i Afghanistan i 02, og så kom Irak efterfølgende. Så har jeg været i Syrien, og så ja, og Afghanistan er blevet til ham blevet til 4 gange. Ikke? Så jeg har, ja, det her med mit arbejdsfelt de sidste 13-14 år. Ikke? Ja. Den største milepæl, det var lidt med World Trade Center, hvor også Danmark valgte at have en aktiv rolle i, man kan sige, i ekstern mission, kan man sige, og ikke bare forsvare Danmark. Vi voksede op i 80'erne i et koldkrigsscenarie med, hvis den store, man kan sige, trussel kom fra Rusland, ikke, og jerntæppet eller væltede ind over Danmark. Og der kendte vi vores opgave der. Den blev så markant anderledes på løbet af 3 måneder. I den lige pludselig, så skal vi udsendes, og så skal du bruge det, du har lært. Og så er der også en risiko forbundet med det. Og sådan har det været siden engang. Som frømand skal du kunne operere om natten og indsættes fra søsiden i alle slags operationer. Dagens træning på Bornholm gentages, men nu i mørke. Der foregår hos Frømandskorpset en opbygning af en kapacitet til at løse nogle opgaver, som ingen andre kan løse inden for det område, hvor vi har fået stillet opgaven, maritime specialoperationer. Vi træner særligt udvalgte mennesker på en ganske særlig måde, og vi sørger for, at de her mennesker har nogle helt, helt særlige kompetencer, når vi tager ud og løser opgaver med dem. Og hvad der så foregår konkret, det har vi nogle gange interesse i at fortælle om, og nogle gange har vi ikke. Motivationen i træningen, det er, at du ved, at det her, det kan blive skarpt en dag. Og det ligger lige rundt om hjørnet, så det er ikke, det er meget nemt at så forholde sig til, at måske om måneden, jamen så står jeg ud, så skal jeg lave det her. Det er blevet dag 3 for aspiranterne. I løbet af natten er endnu 3 deltagere faldet fra, så der nu er 23 tilbage. For at stresse dem og se, hvordan de takler det ikke af kontrol, får ingen af aspiranterne på noget tidspunkt at vide, hvilke prøvelser der ligger forud, hvornår de får et hvil og hvornår der er mad. Det var min gode fod, det her. Og den er også begyndt at irritere lidt nu. Så... Jeg siger ikke fra nu. Altså det, jeg tror ikke, nogen af dem der, de siger fra nu, medmindre de får en skade eller andet. Vi er så langt hen nu, så det er ikke viljen. Nu kører vi bare på. Lukker ned. Går bare koncentrere mig om at træde rigtigt og slutte op, når vi går indtrådt for eksempel osv. Jeg har det sådan. Okay.
Det skal nok gå. Jeg er nok ikke alene om at have lidt ømme ben. Eller fødder. Det er bare lige holde det sidste ud her. I kan starte med at stå og lige få kørt skuldrene rundt. Ikke for voldsomt 35, vel? Nej. Nej, det kan jeg se. Og så den anden vej. Så kan de godt mærke, at det nu kører lidt bedre, ikke? Nej. Godt, så både formænd, de giver selvfølgelig kommandoerne, efter jeg har givet dem. Fat båd. Fat båd. Fat båd. Husk rigtig løfteteknik. Både på skulder. Både på skulder. Både på skulder. Både på hovedet. Både på hovedet. Både på skulder. Både på skulder. Lav føring. Lav føring. Både på skulder. Både på skulder. Både på hovedet. Både på hovedet. Både på skulder. Både på skulder. Lav føring. Lav føring. Gummibåden er standardudstyr i Frømandskorpset, og aspiranterne skal marchere og bære den 5 km igennem uvejsomt terræn. Det var i hvert fald et stort smertehelvede at gå igennem der. Altså virkelig, hvor man bare lader være med at falde om. Det var virkelig lort. Det var bare lort, lort, lort. Jeg skal bare overleve. Kræftedeme, mand. Jeg gider ikke gå ud på grund af det. Det gider jeg fandme ikke. Aspiranterne bliver hele tiden vurderet på deres evner til at håndtere stress, stort fysisk pres og evnen til at indgå i en gruppe. Nu er vablerne sådan et helt andet sted, fordi nu drejer det som til ned. Nu kan jeg ikke mærke vablerne. Hvis knæet falder sammen, så er jeg færdig. Når man siger det sådan psykisk, så fortsætter jeg. Min krop er jo fin. Det er bare lige knæet. Jeg skal klare det. På trods af småskavanker fortsætter prøven. Aspiranterne bliver hele tiden fuldt tæt af frømænd, for at se, om de har viljen til at give sig 100%. Næste udfordring. 7 km løb i terræn i højt tempo. Flyt op! Efter mig. Jeg beder dem om en rimelig simpel opgave, som handler om at følge mit tempo, en distance, en armslængde imellem hinanden, hverken mere eller mindre. Er det atomfysik? Nej. Det er det ikke. Og nogen her står sikkert og tænker, ja, men det er fordi, jeg har ikke fået trænet nok, eller whatever, jeg er ikke i form, og jeg har ikke talent og sådan noget. Det her handler overhovedet ingenting om det. Det handler om én eneste ting, og det er vilje. Vilje til at ville det her. Og det tvivler jeg på, at der er særligt mange af dem, der har, siden de ikke løber med på den tur her. Så fra nu af, når jeg siger, at de skal gøre en ting, så gør de det 100%, som jeg siger, de skal gøre det. Er det forstået? Halløj! Jeg er vant til at modstående ting. Jeg har dyrket rimelig meget sport. Jeg har også taget en Ironman og sådan noget med sidste år. Så jeg har prøvet lidt af det. Bare Ironman, det er ingenting i forhold til det her. Så længe vi kan holde os lidt på gummibåden, så skal jeg nok overleve. Det er der, jeg dør. Så nu vil jeg gerne se noget selvstændig opvarmning i bådholdene. Det er selvfølgelig både formændene, der står for det. Både formændene, er det noget problem? Nej. Så varmer de op. Både på skulder. Både på hovedet. Både på hovedet. Både stræk dig. Både lav føring. Ned igen. Nu
Aspiranterne har nu været i gang i snart 3 døgn. Men de fortsætter natten igennem, hvor de presses yderligere med gummibådsejlads og mangel på søvn. Først 20 minutter i 5 om morgenen kan de puste lidt ud, før de tager hul på prøvens sidste del, som de skal gennemføre, hvis de skal være blandt dem, der kommer videre på elevskolen. 50 er faldet fra. Kun 20 er tilbage. Sæt båd. Sæt båd. Ret dem op. Hermed er landdelen slut. Men jeg tror ikke, der er nogen af dem, der skal juble for højt. Der går ikke lang tid, før vi går i gang med vanddelen. Ved de, hvad bil I skal på? Halløj. Hvad står de så her for? Jeg kommer nok ikke til at kunne gå den de næste 2 uger på grund af knæet der, men viljen har holdt mig igennem, og det er så vigtigt. Optagelsesprøvens landdel er slut, men forud venter der endnu et døgn med den del af prøven, som kaldes vanddelen, der foregår i områdets svømmehal. 20 aspiranter er nu tilbage. Yes, vi starter lige med en terrænorientering. Pilen deroppe, det er en nordpil loop. Det hvide, det er hammerøjet fyr. Her har vi kystlinjen. Og nedtællingen, det er standby. Det kvarterer du, Tulle, standby. Ja. Så får jeg 5, 4, 3, 2, 1, execute, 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 og så ryger jeg på. Og vi skal ikke ind i huset, vi skal bare have hands on på døren. Frømandskorpsets sidste øvelse på Bornholm er i gang. For patruljerne Alfa og Bravo gælder det om at snige sig uset i land og op til fyrets dør. Og der er noget, vi fortsætter så tæt som muligt på kysten rundt om kysten kl. 12 for os. Folk er blevet observeret fra os side. Og der er noget, jeg har visuelt på 2 pakkes umiddelbart syd for fyrtårnet. Bravo 3. Hey, Bravo ser bare frem til hold 2. Jeg venter her på det. Alfa, jeg er klar med det. Mig ser det ud som om, at de sikrer hinanden godt og bruger terrænet godt. Da vi kommer ned i bunden dernede, der tyder alt på, at det er noget rimelig slemt terræn. Derfor vælger vi at smide fænderne helt dernede. Vi er en af Danmarks 2 specialstyrker. Og det må forventes på et højere niveau, at vi kan løse nogle givne opgaver. Og det agter vi jo op til. Og så kan det godt være, at der går 9 måneder eller et år, hvor der ikke er en opgave. Men den kan komme lige pludselig. Og så skal jeg og resten af mine kollegaer ikke stå og sige, at det kan vi ikke løse. Det har vi ikke trænet. Vi skal være klar. Og også med kort varsel. Og det er vi også. De operative frømænd er altid standby til, med meget kort varsel, at blive indsat på en skarp mission i både udland og indland. I 2013 bad politiets aktionsstyrke om assistance fra Frømandskorpset, da en opgave krævede maritime specialfærdigheder. Min forsat ringer til mig en aften og siger, at der er en opgave på vej. Vi var så 2 mand, som kom herop til Kongsø og gjorde vores både klar. Vi
havde bare fået at vide, at vi skulle tage en båd og sejle til Frederikshavn. Og det gjorde vi så, og var klar til at deltage i den her operation med politiets aktionsstyrke. God aften. Det var her i Aalbæk Havn, at politiet slog til, da tre nordmænd ifølge anklageren forsøgte at smule 250 kilo hash videre til Norge. Ja, vi får at vide, at det er noget narkosmugling. Det er, altså, det er en hård ende. De er i hvert fald kendt for at have våben. Så laver vi en plan om, hvordan vi nemmest skygger dem, følger dem, holder øje med dem. Hvordan vi kan fange dem. En politimand blev hårdt såret og en nordmand skudt, da de formodede hashsmugler forsøgte at flygte i en speedbåd. Det danske politi, de går på derinde, da han lægger sig til i kaj derinde. Men der sker det, at han bakker ud igen. Der er to mænd inde på havnen også, der skal komme med det stof der. Og det var i januar måned, vi var i. Så men de springer i vandet. Og han er rimelig cool, ham, narkosmugleren der, så han venter på dem og tager dem med ombord. Og det får vi så at vide over radioen, at nu stikker han af. Der vælger han så at sætte gassen i bund. Da de så kommer ud af havnen, der bliver de nok en lille smule forskrækket, fordi der ligger bare en skygge derude, og så kommer der så lys på. Og så tager vi en cirkel rundt om ham og siger det politiet og siger, at han skal stoppe noget. Og han sejler videre. Og i det, han kigger væk, sejler jeg op på siden af ham. Og så tæt på, så jeg kan med fronten af den båd, jeg sejler, skubbe hans motor af. Da speedbåden sætter ud af havneløbet, bliver den vædret af Frømandskorpsets båd. To betjente fra PET's aktionsstyrke springer ombord, og herefter starter en voldsom skududveksling. De her tre mand derovre, den ene mand ligger ned, fordi det er skub, jeg har givet. Men ham, der styrer, er stadigvæk klar, men han vil ikke anholde som smugleren. Så i løbet af et brygtigt sekund vender han sig om og skyder politimanden. Men politimanden får skudt ham. Og så ser jeg ham, der trækker pistolen, og han falder ned. Altså, lige snart det første skud lød, så ryger man sådan op, altså ligesom sådan en stige, og så tager man de trin, der er brug for at eskalere i det niveau, man skal eskalere i. Man er jo altid, vil jeg sige, forberedt på det værst tænkelige. Det er jo en af de der forser, som vi besidder. Vi har arbejdet sammen mange år, så vi ved godt, hvordan håndfakter, øjne, niveau på tale, hvad man skal gøre. Vi får tilset ham, politimanden. Og så tager jeg den sårede politimanden ind over i min båd, og så sejler ham ind til Aalbæk, hvor der står en helikopter og snorer og henter ham. Vi anholder selvfølgelig alle folk derude. Og så trækker vi så båden ind til Aalbæk Havn, hvor så politiet tager over derfra. Politibetjenten overlever uden men. Den norske smugler dør på stedet, mens de medskyldige idømmes 3,5. Betegnes som en af Danmarks historiens mest spektakulære smuglersager. 70 startede til optagelsesprøven. 20 er tilbage. De går nu ind i det fjerde døgn. Vanddelen, som afgør, om de har det, der skal til for at blive optaget på Frømandskorpsets elevskole. På bunden påbegyndes anlæggelse af finder og maske i den nævnte rækkefølge. Masken skal tømmes helt, før sikkerhedsstykkerne giver OK, og det er samtidig også tegn til opstigning. Torsdagen under optagelsesprøven, det er ligesom, hvor vi får testet, om de overhovedet hører hjemme i vand. Og vi fortsætter det pres, som er lagt igennem ugen. Hvor vi selvfølgelig har nogle aspiranter på det her tidspunkt, som er rimelig trætte. De har været i gang i mange timer. Kroppen for mange begynder den sådan, jeg ved ikke at give op, men den begynder at være rigtig træt. Så de er allerede presset på det her tidspunkt, og så presser vi dem ekstra.
En af aspiranterne er besvimet under vandoverfladen, fordi han har taget for mange dybe indåndinger og har hyperventileret lige inden sit dyk. Det kan medføre, at hjernen ikke sender signal ud til kroppen om, at den mangler ilt, når der er behov for det, og det medfører, at man mister bevidstheden. Det kaldes shallow water blackout. Men sikkerhedsdykkerne og lægen er forberedt og vant til at håndtere sådanne situationer og træder hurtigt til. Jeg har det fint. Hvor er du henne? Jeg er jobtidsfor. Ja, det er du. Hvad nu? Hvad er det? Hvad er det? Ja. Okay, du skal bare have lov til at ligge et øjeblik. Aspiranten, der besvimede, er frisk igen og klar til at fortsætte. Resten af dagen og aftenen i svømmehallen går med forskellige udfordrende prøver. De er tæt på at nå i mål, men en bestemt grænseoverskridende prøve skal først bestås. En af øvelserne, det er jo nightline, og det er for at teste deres stresstolerancer, når de ikke kan trække vejret. Og det kan de ikke under nightline. Så bliver vi hævet ind en af gangen ind i den her svømmehal. Der er en af frømændene, der kommer og tager os under armen. Og så kommer vi ind i svømmehallen, der er bælragende mørkt. Hvad er det? 9. Hvad er det? De vil have pælstik. Ja, de vil have pælstik. Ja. Nej, hvad skal de huske at gøre? Jeg trykker vejret under lufttryk. Hvis de stiger sig overfladen. Skal jeg puste ud, når de har? Og så var det ellers bare at tage 3 dybe indåndinger, og så dykke efter nightlinen. Hvis de ikke føler sig hjemme i vandet, så ser vi det her. Men nummer 28. Det er en pæst, ikke? Jeg kan ikke have luft. Der er masser af luft. Tag mig roligt. Okay, der har jeg for dig. Hobo. Sæt det roligt, hvordan skal jeg døre til ovnen? Hobo. Okay, vi kan ikke. Kan jeg ikke. Kom ud. Kom om, de kommer om. Er ude. De kommer om. Hobo. De startede 20, nu er de 18 tilbage, og vanddelen den er slut. Det har virkelig været en hård uge. Nok det hårdeste, jeg nogensinde har prøvet. Men man kan jo godt forvente, at der kommer mere. Der bliver endnu hårdere nok også. Så nu har vi lidt fået en forsmag på det. Optagelsesprøvens sidste forhindring. Intet er sikkert. Eleverne mangler stadig frømændenes vurdering. Nu gør vi det, at vi kalder folk ind, og I tager jeres bagage med ind, hver gang I bliver kaldt ind. Det er døren derovre til venstre. Og så sætter I bagagen over til højre, når vi kommer ind. Sætter I på stolen, der er ledig derinde. Og så går vi bedømmelserne igennem. Får man at vide, at man er egnet til elevuddannelsen, så kommer man herind igen. Og så venter man til alle har været igennem. Og så når vi er færdige der, så kommer jeg og fortæller om, hvad der skal ske i Frederikshavn. Jeg tror, det gør ondt på folk nu, hvis man bliver sorteret fra. Det må jeg sgu indrømme. Det ville det også gøre på mig. Fordi hvis du bliver erklæret ikke egnet nu, så kan du ikke søge ind igen. Ligesom du har prøvet det før for snart længe siden, da du sad i Jonstrup, så kommer jeg lige med konklusionen, og så tager vi videre frem. Og vi har besluttet, at du går videre i forløbet. Fordi det er jo ikke færdigt endnu. Der er lige nogle små ting, der skal afklares, inden jeg kan sende en endelig indkaldelse ud til elevskolen. Ja. Endnu en er lige blevet pillet fra. Stadig er intet sikkert. Skal man ikke sige her?
Hej. Så banker hjertet. Og som du kender det fra kommissionen også i Jonstrup, så vil jeg lige starte med formalia, sådan lige at vi får kørt processen i gang. Og jeg kan fortælle dig, at vi har besluttet, at du kører videre i forløbet. Godt. Jamen det er jo godt. Man skal også være glad. Det kan jeg garantere dig for, jer. Super. Så skal du lige være fokuseret et kort øjeblik. Det næste skridt, det er jo i min verden, det er lægeundersøgelsen. Stop. Ja. Adam, slap af nu. Ja. Nu er det forbi. En læring, du skal lære dig allerede nu, det er, at det er fint at være begejstret. Det sagde jeg også til dig sidst, der var du også glad. Ja. Men du skal også kunne kontrollere det lidt. Ja. Ikke, så nu skal du lige kontrollere og kunne slappe af, for det er vigtigt for os, at du får tingene med her, så du ved, hvad der skal ske lige om lidt, hvad du skal arbejde med og så videre. Ikke? Det forstår jeg. Fuck, hvor er jeg glad. Ja, jeg er også glad. Det er vildt. Skal vi sgu være fremme? Ah, der er rimelig langt. Ja, vi skal være det. Ja. Yeah. 169 ansøgte. 70 aspiranter kom til optagelsesprøve, men kun 17 går videre til elevskolen, hvor drømmen om at blive frømand kan fortsætte. Men når uddannelsen slutter 9 måneder senere, vil kun en lille del stå tilbage som frømænd. Altså forhåbentlig så skal det jo, vi jo nok bruges til at få den danske folk til at føle sig mere tryg. I bund og grund er det vel det, der er tanken. Ja, den ser sgu mærkelig ud. Man får selvfølgelig lidt et anstrengt forhold til nogen, der prøver at slå en ihjel. Det er selvfølgelig klart. Ser det fint ud? Det ser fint ud. Så lukker du. Så ved du, hvad du skal lave de næste måned. Men jeg skal tage på, eller hvad? Jeg er 100% sikker på, at det stadig er den rigtige beslutning, jeg har taget, og jeg fortryder ikke på noget som helst tidspunkt alt, jeg har valgt fra for at stå her i dag.